ikke udenom. Det er en fantastisk kulisse her. 21.500 tilskuere på plads, og garanteret mange flere, som gerne fortid i FC København vogter buret for hjemmeholdet. Han er jo vendt tilbage efter en lang karriere i udlandet, senest i Aston Villa. Fleksible som en fejlskiftet lidt system undervejs. Ja, det er Elyounoussi med plads. Elyounoussi. Ja, han er for længe om at finde ud af, hvad de har en forbrydende fankultur, som vi også var inde på i optag. Malmø Haddad Ali, som gerne vil tilbage i banen og sparke med højre benet mod det lange hjørne. Den er for høj. Ja, vi kan lige se spiller med masser af træk. Jansson, der renser luften. Og rundt igen. Delaney til hver sammenstød mellem Delaney og Pontus Jansson. De fortsætter. Bajouri ligger til rette for Lea. Ja. Han pev en op i krydset mod vej. Ja, det sidste fløjt har vi fået her i Malmø efter første halvleg. Det står 0-0 i det her store derby mellem Malmø FF og FC København. Tidligere altså fra Aston Villa. Det er ikke nogen udskiftninger på de to hold i pausen. Så vi kører bare videre. Neto. Ja. Portugisiske dommer her blæser han også i fløjten. Vi konstaterer, at den første træfning imellem Malmø FF og FC København ender uafgjort 0-0, så er der endnu åbent inden